Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave byggekonkurrencen. Vi skal prøve at bygge en campingvogn, så det er super fedt. Jeg tænker, du kan forklare, hvad du er. Du er ny på kanalen. Jeg er Max's far, og jeg skal lige være med til en byggekonkurrence her i Minecraft. Ja. Og som sagt, vi skal prøve at bygge en campingvogn, så det bliver super fedt. Vi har en halv time, så jeg tænker bare, at vi tager en side. Jeg hopper herom på den anden side. Sådan der. Jeg sætter lige en timer klar lige om lidt. Tæller du så ned fra 3, fordi så kan jeg starte en timer hen. Ja, så starter jeg også en hen. Ja. 3, 2, 1, nu. Okay, godt. Så er det 30 minutter i gang. Jeg tænker, vi muter hinanden på Discord, så at vi ikke kan høre os noget, hvad vi snakker om og sådan noget. Okay, ellers så skal jeg bare være stille jo. Ja, jeg muter nu. Okay, godt. Nu er jeg muter, så nu kan han ikke høre, hvad det er, jeg siger. Okay, så vi har taget en sort beton og en hvid beton. Så jeg tænker, vi tager en knap her til hjulene. Så vi starter med at placere den er der. Og her. Så er vi her. Der. Så sætter vi lige en knap på der. Og her. Okay, skal vi se her. Vi går herind. Og så ser vi. Matcher overhovedet ikke. Så vi gør sådan her. Sådan her. Og så prøver vi at bygge den her. Sådan her. Bum bum bum. Sådan der. Så ser vi. Okay. Og så. Ja. Så det er sådan bliver formen på vores på min campingvogn. Og så bliver det her bare gulv. Sådan hele vejen hen her. Sådan der. Og lige nu har vi 7 minutter tilbage. Det kan jeg også se op i højre hjørne. Der er vores timer også i gang. Sådan her. Og døren den bygger jeg af. Den er siddet herovre, fordi det er lidt nemmest af hvad jeg synes. Og sådan der. Sådan der. Det er sådan cirka form på vores campingvogn. Hvad jeg tænker indtil videre. Det kan være, man skulle sætte nogle røde lys i den. Fordi så kommer det til at se lidt sejere ud. Ja, hvad kan man gøre? Jeg har en idé. Så vi gør sådan der. Men så tager Nå. Så er der i hvert fald nogle baglygter inde. Det er meget fedt. Okay, så tænker jeg, at man kommer ind her. Og så sætter vi lige en trappe her. Nu skal vi finde
Og hvis der er noget, jeg synes, vi skal prøve at bygge en anden gang, så skriv lige ned i kommentaren, så ser jeg på det. Om det er noget, der kunne være fedt at prøve at bygge. Sådan der. Jeg tænker, at man godt kunne placere noget. Yes, hvis man gør sådan her. Den er så overhovedet ikke lang nok, men det går vel nok, tænker jeg. Så tager man op her. Sådan der. Så er det glas. Sådan der. Jeg tænker lige om det kan vi give en opdatering til ham vi har med, som også er min far i dagens anledning. Så tænker vi give en opdatering til ham lige om lidt. Nu er der en cool lille motor, og det kan jeg ikke lide. Sådan der. Og det kunne ikke blive det kan jeg ikke lide. Sådan der. Så opbygge et det kniver lidt med pladsen der. Vi sætter lige en dør i der. Sådan her. Der, den sætter vi. Det er godt nok verdens svenskeste toilet det her, men sådan er det bare. Og gøre for at det ligner lidt mere i toilet, og vi sætter sådan her. Sådan der. Og så fylder den med vand, så det ligner det lidt mere end okay, jeg tror en forkert ting. Sådan der. Og vi prøver at finde den, fordi jeg kan simpelthen ikke finde den ting, hvem man leger nogle gange at bruge til toiletterne. Ja, den her. Så med nogle leger, der kan bruge. Så vi finder lidt mindre. Jeg tænker, at den her kan blive sådan en agtig sove. For enden af campingvognen. Så ser det godt nok lidt dumt ud, at der er 2 ender, men det laver jeg bare lige om sådan. Sådan der. Sådan der, godt. Så det vi gør, det er, at vi fjerner. Der. Og så skynder vi stæren bagved her. Og så skal vi der. Der. Så vi den her i. Sådan der. Jeg når den lige. Og så har vi i hvert fald det der. Så det vi gør her, det er, at vi bygger en form for agtig køjeseng, hvor der kan være eller en hems, hvor der ligger nogle ting oveni. Sådan der. Og så noget er der også i to andre ting. Jeg skal bruge en stige. Jeg finder den. Flybanen her, jeg er rimelig sikker på. Den er ikke noget her. Jeg skal lige være inde i tand højre, den her. Campingvogn her. Det er en høj campingvogn, det her. Det her, det kan jeg lige så godt lige meget. Ikke til at være en hems i den her campingvogn her.
dumt ud. Fordi så bliver den alt for stor. Men hvis der er noget, jeg synes, der kunne være fedt, jeg har prøvet at lave, at vi bygger på et tidspunkt, så skriv det ned i kommentaren. Sådan der. Godt, vi prøver lige hurtigt at gøre sådan her. Okay, godt. Hvor langt er det med? Et lille stykke efterhånden. Hvad med dig? Jeg er også nået ret langt. Der er 20 minutter tilbage. Så ja. Jeg går på mute igen. Okay, sådan der. Så er vi på mute igen. Jeg har en lille idé. Hvis man kan fjerne den der, og man så tager sådan en her. I stedet for. Kan man så ikke gøre sådan her? Hvad gør vi med kogeplader? Jeg kommer ikke til at sige det dumt ud, men ja. Ellers kan man jo faktisk godt gøre sådan der, men så gør... Nå. Og så han prøver at bygge noget, der godt kunne ligne lidt et køleskab med en jerndør. Jernblok og en jerndør. Og nu kommer vi til at lave hul i campingvognen. Okay, det kan man ikke. Kan man heller ikke rigtigt. Så må vi lige under et køleskab. Så når det her, det er vores køleskab. Det er det bedste, jeg kan lave. Nå. Det her, det er vores køkken. Så når man kommer ind her, så har vi køkken. Har vi et meget lille toilet. Lad os begynde, vi har 17 minutter til at lave ting ude på, så tænker jeg, at vi godt kan lave nogle detaljer ude på nu. Så vi skal have det, der minder om et anhængertræ. Kan vi gøre sådan der med. Det er meget godt. Her har vi alt andre ting, her har vi ikke skal bruge. Så går vi her. Og se, vi kan bruge et træ. Vi kan bruge nogle blade. Jeg ved ikke, jeg skulle nemlig lave græs. Jeg tror nok, det er sådan, man laver græs. Nej, det var det ikke. Søgræs. Det er i hvert fald ikke det, vi skal bruge. Bortgræs skal vi i hvert fald bruge. Gå hele vejen til julen. Sådan der. Så vi kan placere dem. Tror jeg. Ja, sådan der. Så det er lige ud fra julene. Nærmest lige ud fra julene. Så sådan noget her. Sådan der. Det kan også være, at vi skal have nogle blomster. Sådan der, så får vi også nogle smukke blomster ind.
Det kan faktisk godt komme hen og blive rigtig godt. Jeg glæder mig til at se, hvordan kommer til at se ud, om det kommer til at se, om det kommer til at blive større eller mindre, eller hvad den kommer til at blive. Hvis I synes, der er nogen bestemt, der skal vinde den her byggekonkurrence, så skriv så nede i kommentaren. Så skriver jeg hvem vandt, og så skriver jeg hvem vandt, og så skriver jeg Heron, eller så skriver jeg hvem vandt, og så Mindblock, og så kan I gå derned, og så kan I stemme med at like. Så den der får flest likes, er den der vinder. Jeg må gerne lige gå ned og stemme på mig. Ui. Det her. Det er godt. Sådan der. Så sætter jeg en det her. Det var faktisk rigtig flot det her. Der er sådan der. Bum. Prøv at klikker min knap til at placere med, for jeg placerer bare så meget græs med. Sådan her. Så er der så meget græs som muligt. Lave på en comics, der står med meget græs. Sådan der. Der er faktisk 12 minutter tilbage nu. Jeg glæder mig altså også til at komme over og se det andet. Jeg skal ikke bruge sådan noget som helst alligevel. Sådan der. Okay, det er faktisk blevet meget hyggeligt det der. Jeg tænker, hvis nu man tager noget sten. Ja, og man så tager det her. Okay, hvis vi så placerer her. Sådan der. Det ser super fedt ud. Og så fjerner man lige den her ting. Og så tager vi den af. Så tænker jeg, at jeg har noget sort beton og noget hvid beton. Og så bygger vi en mekanisk her.
Så har vi i hvert fald en lille parkeringsplads indtil videre. Og vi kan lade som om vi holder nogle biler. Sådan der. Sådan her. Sådan der. Sådan der. Og sådan her. Okay, så vi har 9 minutter tilbage. Jeg går ind og siger det her. Så er der simpelthen 9 minutter tilbage. Ja. Ja, jeg er faktisk færdig med min. Er du færdig? Ja. Du kan bruge noget, de sidste her 9 minutter på at for eksempel lære nogle ting udenfor og sådan noget. Og printe udenfor. Og det er selvfølgelig rigtigt. Det er det, jeg gør. Smart tænkt. Ja, det er præcis. Jeg var klog og genial. Men jeg er også meget glad ved at være færdig. Og det kan jo ske, at vi kommer til at blive færdige før tid og sådan noget. Men jeg kan blive igen, og så kommer jeg og siger, når vi faktisk er færdige. Og vi skal til at se hinandens byg. Yes. Så er vi simpelthen muted igen. Med 8 minutter tilbage. Yes, meget snart at være færdig. Og jeg har faktisk fået bygget ret meget. Sådan her. Sådan her. Og vi har stadigvæk 8 minutter tilbage. Sådan her. Der kommer mere at bygge. Eller ikke, man kan sætte nogle træer her. Sådan her. Det er meget hyggeligt det her. Så tænker jeg, at man kunne bygge sådan et hus, hvor du ikke tjekker ind, eller hvad man kan kalde det. Så er man sådan ikke tjekker ind i det her hus, der står her. Så vi have det her glas her. Så vi kan placere noget glas, så vi kan kigge ud her. Sådan der. Det her, det er simpelthen så hyggeligt et lille hus, det her. Der bliver en e-dør rigere. Det er meget hyggeligt lille hus, der. Sådan der. Bum, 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 bum. Sådan der. Det er meget hyggeligt, det der. Man kunne bygge en pool. Det har jeg først tænkt over nu. Det har vi 6 minutter til at gøre. Sådan der. Så sådan noget bygge en pool der. En lille pool.
bare sådan en lille hurtig børnepool, eller hvad man skal kalde det, sådan. Alle kan bunde. Og sådan her. Godt. Sådan her. Så er der uendelig vand i den der pool. Det tænker man kan gøre. Nu har vi jo det her. Det er jo noget form for ja. Derovre på op, ikke huske det hedder. Men så er det noget gulv, det går på. Det var så super nederen, der skal gå på noget jord. Hvis du lige har været nede og bruge bade. Så er vist her. Nå, 4 minutter tilbage. Sådan der. Der. Og vi har 3 minutter tilbage. Så tiden går altså hurtigt, men det er også rimelig sjovt det her. Sådan der. Så har vi vores pool. Så skal vi simpelthen have fået noget mere hæk rundt om her. Sådan der. Det er sådan mere. Der kan vi lige færdig. Sådan der. Der. Og så kører vi lige hyttevejen her. Det er noget her. Så skal vi noget tag her, der skal vi der skal vejen. Så er det bare lige sådan der. Okay, så skal vi se her. Så skal vi se. Og der er 1 minut tilbage. Sådan. Sådan. Okay, så skal vi se, hvad kan vi mere bygge. Der er også nogle pænestol. Eller liggestol, som det rigtigt hedder. Okay, lad os se. Sådan der. Så sådan der. Jeg kan se, sådan der. Sådan der, sådan der, sådan der. Okay, så gør vi sådan her. Så vi har faktisk 40 sekunder tilbage. Yes.
også rimelig færdig faktisk. Jeg tænker bare, at vi tager den tilbage, så at tiden er helt færdig. Ja, god idé. Sådan der. Okay. 2 sekunder tilbage. Okay, og til det. Ja. Okay, hvem skal vi starte med? Skal vi starte med Yes. din? Det kan vi godt. Okay, så hvis du smider alt hvad du har i hænderne, så kommer jeg over til dig nu. Okay, du siger bare sådan her, okay, jeg kommer over. Ja. Bakker. Det er helt fint. Okay, må jeg kigge? Ja. Oh, wow, Tada! nice. Jeg hopper lige anden for en gang. Så du har Ja. stol. Der er sofa. Spisebord med klap ned bord. Nice. Og køkken til højre. Og soveplads med klap ned bord. Nice. Jeg tænker, vi hopper hen til mig nu. Du må kigge nu. Yes. Nå, Velkommen til. tak for det. Skal man købe en billet for at se campingvognen? Så har vi en parkeringsplads. Hold nu op. Ja, Og så er de lidt træer her. Det er hyggeligt. så har vi en pool. Og swimmingpool også, og alt muligt. Hold nu op. Nej, hvor lækkert. Må man tage en dukkert? Ja, det er godt bare. Yes, tak for det. Så har vi campingvognen. Meget hyggeligt udenfor. Vi kommer herom. Ja, Så har vi anhændertrækket. ja, Ja, hvis de ikke var der skulle lave det. ja. Gå om bagved. Så der er baklys på den. Og du har nogle seje baglygter. Og så vi går Ja. ja. Enter. Må man gå indenfor? Ja, Så har vi hvad vej? Den her. en køkken. Og et køleskab, som ikke er særlig pænt, men det er køleskab. Nå, ja. Og så hvis du kommer ned, Smart. der har vi der, hvor man sover. Så er der soveplads. Og Ja. verdensmester så lidt. Du har toilet også. Det var godt tænkt. Det havde jeg ikke over i min. Det er også en flot en. Og rigtig fine omgivelser her. Man er jo nærmest inde i en skov. Ja, det er faktisk rigtig nok. Men jeg tænker lige, vi tager et, sådan som man kan se dem op fra. Så det er min Nå ja. herovre. Og så der er det min fars. Og smart, du har det her med, der er det her oppe i toppen her. Ja, det var for at få lidt sådan lidt loftlys ned. Der er sådan lidt, ja, taglys. Ja. Smart. Og derovre, det er faktisk noget, vi kommer til at skrive på sådan en video. Noget vi ikke siger for meget om. Men jeg tænker egentlig bare, at vi slutter af for videoen nu. Så Det var i orden. tak fordi I gør så med på den her video. Husk at like, subscribe, tryk på klokken, så jeg får besked for hver gang jeg lægger en ny video ud. Og stem ned i kommentaren på, hvem I synes, der har været bedst. Der kommer større kommentarer ned i kommentaren med, ja, hvem der har vundet. Og så vil jeg bare sige, vi ses, og tak for i dag. Hej.